Velkommen tilbage. Så og god aften. Klokken er ved at være 7 dansk tid. Og det er Dagla, der er de 10 bagud. Klokken er 18 der. Der kommer et 18.30 kommer der et fly fra Casablanca. Jeg tror bare, det er et tomt fly. Men jeg er også lige ved at færdig at kopiere det sidste 104 GB mere, så er noget plads her. Så men nu vil jeg prøve at skubbe den her lamme lidt lugte ned her. Så der er kommet strøm, jeg kan sagtens optage, men der er ikke sket noget, det er dakler hele dagen, det er ikke sådan, der... Jeg har ikke set et eneste fly, privatfly eller noget som helst. Jeg har ikke set et eneste. Men jeg er nået til del 10. Jeg er ved at være færdig med del 10 af det der flight radar, hvor langt kan jeg flyve, så det har jeg faktisk set hele dagen. Jeg fortsætter i morgen, fordi jeg skal kopiere mere data. Lad os lige reload, før vi går i fullscreen. Og lige stiller kameraet her. Men vi kalder bare videoen Dakla klokken aften. Dakler aften kl. 18. Det gør vi, fordi jeg er stadig der. Rent virtuelt er jeg der i Dakler. Jeg har ikke fået noget fly videre endnu. Så... Ja, så kan du se hele skærmen her. Jeg vil lukke skærmen for at spare på strømmen. Så... Yes, men der skulle være et om halv time lander der et fly her. Det har jeg lyst til at optage for sjovt. Det nok ligger op omkring Kanariske Øer et eller andet sted her. Må det ikke det er det her? Der er det ikke, så kan det være det der. Lanzarote her. Nå, det kommer vist endnu mere. Det fløj, nej, jeg synes det fløj sidst ind over ørken her. Men der er måske i luft, nej, der, det skal jo flyve i luften jo, fordi... det er så Casablanca til Halloween, det er så noget andet noget, det ligger her. Det der Halloween der, det er... Det er der, hvor jeg gerne vil til. Yes, med vejr, det ligger her. Yes, L-R-U-I-N, det er altså det her. Fordi jeg prøver at klikke, på ruten her. Så den viser, det er så bare ikke det samme. Men bruger altså det navn, der står, fordi det står på fransk. Bruger det navn, der står der. Eller Erwin på min rute Casablanca. Nu skal jeg bare det navn. Det er det, jeg godt vil til, fordi der er, der er en forbindelse til Gran Canaria. Så den at være lande der, det er ikke det fly. Yes, men om et halvt time har vi fly her, der lander. Altså en halv time, og en flyver, det skulle være 400 km væk, så det skulle være omkring her, men det er det jo bare ikke, jo. Der ligger ikke noget fly heroppe, jo. Yes, men vi kan se det her lande for sjov skyld måske. Det er der, jeg vil til. Den er i 24.000 fod. Eller Wien Hassan Airport, men der burde ligge omkring her, burde der ligge et fly. Men det kan også godt være, at der står, når du kigger på Dakla Airport, der står, der ikke er nogen fly i lufthavnen. Så men der står altså, der kommer et fly fra Casablanca 18.30.
Det er simpelthen mig. Jeg er træt. Jeg blander alt muligt sammen. Fordi jeg er ved at være træt. Jeg blander tiderne sammen og sådan noget. Nej, når der står de der afgange, det må være, når der står der afgang for den lufthavn, det må være de lokale tider. Altså når den flyver 1930, så er det når den er 1930 i Dakla, så følger jeg ikke noget med UTC-tid eller noget som helst. Altså de tider her. Yes, men den skal ned og lande her, men der skulle lande et fly, men hvor det kommer fra, det var ikke, jeg kan ikke se noget. Så det er sådan lidt mærkeligt, men det er jo ikke sådan helt perfekt. Men det, ja, det er det ting på, det kan være, okay, det er rigtigt nok, det fly kommer fra Casablanca, ja, det er rigtigt nok, men det er jo ikke sikkert. Det var det, jeg kunne ikke se, at det tog afsted, det kan være, det er et tomt fly. Det fly, der kommer nu fra Casablanca, det er et, den er ikke på rute med passagerer. Det er sådan en færgeflyvning med et tomt fly. Fordi det der kommer, det fly jeg skal flyve med 2030, det kommer fra. Der er et fly med, der lander fra Agadir, og så letter 40 minutter efter, så det er det fly jeg skal have. Men det fly der kommer nu, det flyver måske tomt. Og derfor kan man ikke se, det kommer, fordi det er kun sådan nogle active flights måske. Nej, den viser måske ikke flyvninger med tomme fly. Jeg ved ikke, hvordan det foregår. Men det var simpelthen for at lave noget også. Jeg sidder her hele dagen, og jeg venter på. Så det er først klokken 9, jeg fandt ud af, at det er mig, der er en time bagud. Nej, jeg er en time forud. Jeg blander det altså sammen, fordi jeg er ved at være træt nu. Nej, jeg er en time forud. Det vil sige, når klokken er 18 i Dakla, så er den 19 her. Det vil sige, når fly 20.30, så skal jeg vente til 1 en time forud. På den måde der. Så det kan også blive et problem længere, når jeg kommer sådan ind i Afrika, når det er sådan mange timer, når jeg skal have fly klokken 8 morgen et eller andet mærkeligt sted i Afrika, og så er jeg 4 timer bagud eller forud, så skal jeg jo nærmest sætte væk ud, så skal jeg tage Stockholm 3 om natten og sådan noget. Der kan blive sådan nogle problemer der. Men det må vi tage, som det kommer. Men der er faktisk et fly fra Gran Canaria til den by her, så må der også fra Kastrup Lufthavn, København, er der fly til Gran Canaria. Så alligevel skal man have to fly, så fra Gran Canaria er der fly til den lufthavn. Men om det er sådan noget, man kan købe billetter til og sådan noget, det er jo der også spørgsmål, om man skal man overhovedet skal have visum, og det er jo Marokko, man bare kan rejse ind. Jeg ved ikke, der er sådan nogle ting, at man skal også have visum til de lande der. Man kan ikke bare rejse ind i landet, alle lande jo, man skal have et visum og tilladelse og sådan noget. Jeg tror dog godt, man må rejse ind i Marokko. Men man kan ikke bare hoppe op i et fly og rejse til hvilken som helst land, man har lyst til. Man skal have et visum og sådan noget. Det skal man også undersøge. Men det ligger sådan 400-500 km nord for Douglas, så det, man kunne godt nøjes med to flyvende, en til Gran Canaria og så Gran Canaria hertil. Der er sådan et propelfly hertil, så kunne man betale nogle $400-500 for at køre en ned til Douglas i en bil. Der er jo sådan en ørkenvej der, så får man jo sådan en tur der gennem ørken. I stedet for, der er sådan en meget kort flyvning fra Eloaine til Dakla, det er den jeg skal have nu. Klokken 9:30 i aftenes, hvis det lykkes. Ellers så må vi simpelthen bare flyve, jamen så er der ikke flere fly, så må vi flyve til Casablanca i morgen. Eller prøve igen i morgen, jeg kan ikke bruge flere dage på at komme væk. Men det kan jo ske, jeg strander i en lufthavn eller mærkeligt sted i Afrika.
grund af, at der er den flyvning, at det er sådan midt klokken 3 om natten, og jeg er træt og sådan noget, så står jeg selvfølgelig ikke op klokken 2-3 om natten. Men det kan jeg jo blive nødt til. Nogle gange har jeg et vækur. Og så skal jeg jo regne ud i forhold til lokaltid og mit vækur og sådan noget. Det er sådan problemer, jeg får. Men vi er i 10.000 fod. Og så flyver stadig rigtig 600 km i timen. Og 27 km. Yes, vi har et propelfly her. Men ikke det eneste fly, men jeg har heller ikke siddet og kigget med at lave et par videoer i dag for Dakhla. Den her hedder bare Dakhla aften kl. 18. Jeg kigger ind, fordi det er jo først klokken 21.30, mit fly flyver. Så jeg vil da godt se, om et kvarter skulle der lande et fly i Dakhla, men sådan kan jeg jo nærmest ikke nå det. Så må vi hoppe tilbage dertil. Hvis vi er 18 km derfra, er stadig sådan rimelig 3 km op. Så han er ikke travlt med at komme ned. Flyver 500 km i timen. Men det er altså ikke sikkert, at den er så præcis, at den ikke tracker de der transponder, de tracker. Det er ikke så sikkert, at de gør det. Der er nogle steder, kan jo være i Afrika, sådan nogle steder, det er ikke, der ikke er så mange af de der transponder, så... Nu siger vi, at 12 km derfra, og vi er 2,8 km op, så det passer jo nok ikke rigtigt der. Jeg vil prøve at skifte til MiniView. Nej, der skulle lande et om 18 minutter skulle der lande et fly i Dakhla her. Fra Casablanca, men det kan der i hvert fald ikke noget. Vi kan ikke se noget her. Det kan også godt være, at han skal lande kæmpe vej rundt. Yes, han er mega langt op. Nu er han hen over lufthavnen, og han er 2,5 km op. Det kan godt være, at han flyver ud og så vender og så ned. Nej, han er ved at lave sådan en landingsrund. Jeg ved ikke, hvad han laver der. Men det er jo ikke alle steder, der er tracking er så præcis. Yes, men lad os bare kigge på det for sjov skyld. Vi har også en lille fly her. Men vi skal ned og lande her. Han har glemt at stige ned. Nej, det kan være, at det er et privat fly for Lanzarote her. Et marokkansk privat tomotors. Nej, det er en Piper PA eller andet. En moderne Piper. Det kan være, fordi han skal ned og lande her. Han har fået landingstilladelse. Han skal lande først, og så må han flyve rundt der. Det er nok sådan noget lignende der.
El Marsa, har vi en lille by her, har vi kigget på det før. Men lad os nu gøre en ting ad gangen, nu følger vi det der, men om kvarter skulle der lande et fly. Men så kan vi følge det her. Så følger vi det her, der går ned og lander her. Yes. Jeg ved ikke, hvor mange 3D-modeller de har. Det er det, jeg godt vil til her, fordi der er en flyforbindelse til Gran Canaria. Jeg skal lige skrive så kom til Gran Canaria, så fra Gran Canaria kan jeg komme til den der Nova Bihau Airport i Mauritanien måske. Og fra der kunne jeg komme ned, jeg kan ikke huske det, men jeg skal huske, når jeg finder sådan nogle ruter, jeg skal huske at skrive det ned. Når der er så to landingsbaner, der er en stor og så en lille. Yes, nu fik jeg en sms. Skal lige tjekke det også. Nej, det var tilbud fra noget madlevering. Den lander så der. Nej, det virker da fint nok. Man kan tydeligt se den her. Yes, jeg skal lige have en tår saft. Så tilbage igen. Klokken er 19.18. Men mit duer er jo på minutter foran, så vi har nogle sokker og en trøje på. Jeg er gået sådan lidt småfrosset i dag. Fordi jeg er træt med at have været bad og sådan noget. Jeg tager lige den der flistrøj på. Og et par sokker. Med sokker skal jeg have på nu, sådan der. Så er det flyvsomme om tæerne. Nej, den virker da meget fint, den tracking, den taxa er ind derinde, og muligt, man kan se, hvor den taxa er henne. Det er sådan en lille by ude i ørken i Marokko, så det er da meget godt klaret der. Jeg skulle have taget tøj på for mange timer siden. Ja, så kommer det andet fly her. Men den er der meget præcis, den lander der. Og taxa ind her. Taxa her nede på den sted. Vi har det andet fly, der er ved at lande jo. Lad os lige prøve at se, om vi kan kan se den her nu. Der. Nå, den er fløjet derude og vent. Så der nok ikke var noget galt med det, den skulle bare lave sådan en landingsrund. Den er i 1800 fod nu. Det er et Royal Air Marine.